Hey, hvad så alle sammen? I dag så skal vi se en subscribers video. I dag så skal vi kigge på Simfix. Men nu hedder mig og ham, vi startede med en beef, men vi er blevet rigtig cool. Så jeg skal ind se nogle af hans videoer. Så vi tager det inden for en anden af, og så kigger vi lige på det. Jeg kan se, at der står bandicam, det kan man ikke rigtig gøre for, men du ved, når du får råd til det, så får du at fjerne det. Det var godt redigeret. Jeg ved ikke, om det var det, der spillede, eller det var redigeret. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller jeg kan rigtig godt lide, hvad nu det hedder, Jeg kan rigtig godt lide, hvad nu det hedder, at det du gør med din stemme, hvad det hedder, det giver lidt de der gyser der, det kan jeg godt lide. Et fedt spil. Jeg håber... Og du skal huske at aktivere ved Windows. Jeg skal lide de her videoer, hvor det er rigtig lang tid. Jeg har lige haft installeret på Playtime. Der kommer sikkert nogle flere afsnit af det her, for ellers skal jeg filme i rigtig lang tid. Du gør det godt, hvad det der? Jeg bor lige nu her, det kan ikke filme mere end 10 minutter hver klip, så det er Jeg ser ikke lige hele den her video, dem ser jeg senere. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser. Jeg må se den her. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det her, det var det, vi var nødt til. Vi får Playtime, afsnit 2. Jeg har fået lidt mulighed på at tage på igennem den her dør nu. Så lige at kigge derhen, lad os se. Okay. Shit. Jamen jeg synes, jeg kan faktisk godt lige se det. Det var altså hyggeligt nok. Okay. Ej, jeg kan ikke lide det her. Guys, bare please. Trøst. Lol, jeg skal bare holde den indenfor. Det er godt, du behøver at snakke med seerne. Det er rigtig vigtigt, hvad du hedder. Jeg skal bare holde den her. Danger doll. Okay, jeg er rigtig bange. Ah, det skulle du nok have klippet ud. I den der. Lad mig se dine shorts. Er den også med? Velkommen til en Mabu cookie. Jeg glæder mig til at smage den også med. Det er fedt, jeg er glad for, at du laver så meget content. Hey, sådan med dig. Fint nok indtil videre. Hvor er de? Hey. Lad os se. Godt TV ikke noget af. Jeg håber du har gjort. Jeg håber. Du skal ændre din video til ikke til børn, til at blive et barn. Når du fylder. Jeg ved ikke hvor gammel du er ikke. Jeg kan lige huske de Simfix. Når du fylder 13, så sæt din video til ikke til børn mere, fordi så er det tid til, at du kan lave voksen content. Det må man gerne der. Lad mig lige kigge lidt mere på det. Jeg kigger mere på det lidt bedre sådan her. Spiser slikbøger. Hej alle sammen, og velkommen til sådan her video. Og jeg siger det til folk, og jeg siger det hver gang, ikke? I skal ikke filme sådan her, I skal altid filme, når I filmer på jeres mobiler, så skal I altid filme sådan her. Men mindre I vil lave en short, men når den bliver så lang, så bliver det aldrig en short. Så det skal I huske at gøre. Så det er den, vi skal se. Den er meget speciel. Du kan købe den i Dyrs Sommerland, så den er... Så lad mig se, hvad du ellers har. Hey, så der er nytårstøj, man. Det
hvad noget, det er hyggeligt, men der, som sagt, der skal øvelser på, hvad noget, du skal finde ud af, hvad du skal, hvad noget. Jeg kan godt lide det her, ikke? Og jeg kan godt lide, jeg har faktisk også set den her video, vil jeg gerne indrømme, ikke? Den kunne jeg faktisk godt lide, hvad noget, jeg ved ikke, hvorfor den story, jeg kan se den færdig, for jeg har faktisk set den færdig. For eksempel, jeg kan få set den der færdig. Men jeg har ikke content, hvad det hedder. Du er i hvert fald blevet bedre siden sidst vi snakkede, og jeg vil da just keep going. And, så vil du ramme, så der på et tidspunkt, så vil du også ramme 1000 som mig. Du skal nok klare det, min ven. Så hey, det var alt, hvad jeg havde i dag. Så husk at like og subscribe, og så ses vi i næste video. Hey!